Turn your torch. Your fucking torch, man. Hallo, mand. Hvor er han henne, ham der? Got it. Hvor er det? Han siger got it, han siger got it. Lad Memo snakke med. Jeg kan Nej, se, nej. han kommer løbende her på sydøstsiden af basen. Sydøst? Ja. Hallo, giv ham lige en fucking sejr nu, ja, 100%. Nej, bro, vi skal lige se, hvor meget han har, mand. Hvad siger du, Bones? Det skal vi skal ikke give ham en sejr, bro. Ikke Han banker på Kom ind, alt kom ind, muligt. kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Hvor Bro, vi skal fucking give ham en sejr. Alright, alright. Må se ham. Slap Alright, af. wait. 1, 2, 3. Bro, han skal have en sejr. Fucking, han skal have en sejr. You are... En row. Et row. Meget vildt, mand. It's good. It's perfect, man. This is perfect. But buddy, next time a wolf come by, you tend for your torch. You're 10 for your torch. Oh, what? Okay, yes. You tend for that. Oh, like that. Turn on your torch. Oh, okay. Turn it on, you know? Turn it on. Yes. Really, thank you.